Et program, der giver sved på hjernen. Hvad for noget? Så I det? Så I det i Jyllandsposten for 2 dage siden eller 3 dage siden? I skal lige vide, at en af mine fobier, det er at blive dement. Jeg synes simpelthen, altså demens er jo CCD'en blandt mennesker, ikke? Og jeg synes, det er forfærdeligt med alle de gamle mennesker, der sidder der og bliver fuldstændig demente. Og der var en fantastisk artikel, der handlede om Alzheimer og demens. Og det der, det er en hjernescanning af en 80-årig, der fungerer rigtig godt. Det er en hjernescanning af en 80-årig, der fungerer sådan nogenlunde. Og det der, det er en hjernescanning af en patient, som der har demens. Og det I kan se, det er, at jo mørkere området, jo mere mørkt der er, jo syrere er man, fordi det er vand, det er væske. Det vil sige, hjernedelen, det er det hvide, det er nerverne, de skrumper mere og mere, alt efter hvor dårlig vores hjernefunktion den bliver. Og den glade budskab, det var så, det ser ikke så slemt ud med demens i fremtiden, som vi havde troet. Folk bliver åbenbart mindre og mindre dement. Man har lavet 2 undersøgelser på 90-årige for 10 år siden, og så lavede man en nu på 90-årige, og man kunne se, at der var færre af de unge 90-årige, der var demente nu, end der var for 10 år siden. Og så siger man, og hvordan kan det være? Fordi man siger, hvis det er sådan, at man kan måle næsten en 30% ændring i sådan nogle ting, så er det ikke noget genetisk. Så er det ikke noget, vi er født med og udvikler os på den måde. Så er det noget miljømæssigt. Hvad er der sket, siden at vi får mindre og mindre demens på så meget på 10 år? Ja, der er sket det, vi har fået et andet liv. Der er sket det, at vi bruger måske vores hjerne på en anden måde, end man gjorde for lang tid tilbage. Bruger vores hjerne, det betyder, at man udsætter... Nej, hun skrev, man skal have sved på hjernen. Man skal bruge sin hjerne til hjernegymnastik, til at kaste sig ud i nogle nye ting. Hele tiden være åben for nye ting, afprøve nye ting. Det, der var meget interessant for mig, det var, at de skrev, man skal bruge sociale medier. Hvorfor det? Fordi sociale medier betyder, at man får en masse input udefra, og noget, man skal tage stilling til. Og hvis der er noget, der giver sved på hjernen, så er det noget, man skal tage stilling til. Hvor jeg dog pludselig træk vejret meget lettere. Så behøver jeg måske ikke at ende sådan der. Alt for tidligt i hvert fald. Nå, men det er derfor, vi har lavet sådan et program for jer. Det vil sige, at I skal have sved på hjernen. I skal have nogle oplysninger. Der er noget, I skal tage stilling til. Vi skal snakke om færdigfodring. Vi skal snakke om rengøring af materiale. Lækre laver. Kaffen, den har I taget hul på. Formandsmøde. Naturligt for bierne. Og kommende arrangementer. Så jeg håber, der er masser at gå i gang med. Færdigfodring. Hvor mange er færdigfodret? Ja, altså ikke af kaffen her, mener jeg. Men jeg spier. Ole har fået færdigfodret. Jørgen har. I har. Det tror du også? Yes? Skal vi spørge? Så må vi spørge. Hvor mange er ikke færdige? Jeg er ikke fået tjekket det. Ja, det er sådan lige det, ikke også? Altså, ja. Det er svært, ikke? Definere færdigt, det er jo det. Ja, hvordan? Jeg har lige puttet de sidste 3 kilo, vi ser op på. 15. Altså, når de har taget det ned, så har de fået 15 kilo. Er det det, de skal have? Nej, altså, jeg vil gerne have, i hvert fald give dem 3 kilo mere, hvis der er plads. Okay. Og hvis der ikke er plads? Så er de færdige. Det er jo det. Så kan de jo ikke tage det ned. Men det er jo det. Så det er en god idé at kigge inden du... Ja. Altså, det der med, jeg er færdigfodret, for jeg har givet dem 18 kilo. Den går jo ikke. Nej, de kan jo sagtens have været ude og brugt det, eller hvad. Det kan de. Der kan være sket meget. Er der stor sandsynlighed for det? Ja. Er der nogen af jer, der er blevet overrasket over, at bierne har spist så meget, som de har? Ja. Ja? Vi har en, der tager langt over 20 kilo på længst. Yes. Jeg blev også overrasket, da jeg kiggede til mine bier for en 14 dages tid siden. Blev jeg meget overrasket over, de har som spist meget, det fod jeg har givet dem. De havde ikke så meget, som jeg havde forventet. Sved på hjernen. Hvorfor? Hvad er usædvanligt, har der været i år? Nå, det har været mindre og egentlig rigtig godt vejr, og bierne har været meget aktive, men der har bare ikke været ret mange blomster. Det er jo det. De flyver. De går og kigger. De leder efter nektar.
De finder ikke noget, de bruger en masse energi. Spurgt på en anden måde. Hvilken situation skal bierne være i, før de bruger mindst energi? Vinterkløngen. Hvornår går de i vinterkløngen? Når det bliver koldt. Ja, frost er måske lige hårdt nok. Når det bliver koldt. 5 grader. Ja, så er det koldt. De begynder at gå i vinterkløngen ved 14 grader. Altså der begynder ligesom at samle sig omkring ynglen, kan man se. Og så jo koldere det bliver, jo flere bier kommer så hen omkring ynglen for at holde den varm. Og når vi er nede på de der 5 grader, ja, så er de helt sikkert i vinterkløngen. Hvorfor det? Hvorfor siger jeg 5? Jeg kunne også have sagt 7 grader, måske 8. Fordi at bier kan ikke tåle 7-8 grader i længere tid. Eller i hvert fald under det. Hvad sker der, Jeppe, hvis de kommer, hvis de bliver 6 grader? Jeg tænker på ynglen, om det er den, der ikke kan klare det, eller om det er bierne. Det er bierne. Ynglen kan heller ikke. Så det er begge dele, kan du sige. Men bierne bliver kuldelammede, når de er under 8 grader, 7 grader. Så kan de ikke få i gang i deres flyvemuskulatur. Så det vil sige, at hvis en bi bliver placeret på et sted, hvor der er 5 graders kulde, så prøver den på at holde varmen ved at arbejde med musklerne. Yes, ved at sidre med sine flyvemuskler. I kan ikke se det, men det gør den. Og hvis den bliver træt af det og ikke har mere energi til det, så må den jo stoppe. Og så har den kun den varme, som der er i omgivelserne, den kan få. Og hvis det kun er 6 eller 7 grader, så bliver den kold. Så bliver den kuldelammet, og så går der, så kan der gå, jeg ved ikke, i løbet af et døgn, så er den død. Hvis den sad på en vinterklynge, yderst i vinterklyngen, og yderkanten af vinterklyngen blev 6 grader, så sad den der med sine klør og prøvede på at hænge fast i sine kammerater. Men da den blev lammet, kuldelammet, så falder den ned på bunden. Og det vil sige, at selv det bliver en lille smule varmere, og vinterkløngen varmer op og sådan noget, så ligger den ned på bunden, og så dør den. Så det er altså den her temperatur. 7 grader mere kan de ikke tåle. Men da de jo, som du sagde, det har været godt vejr. De har været aktive. De har spredt, så der har været 15 grader. De har overhovedet ikke haft vinterkløngen i familien. De har fæset rundt og kontrolleret alt muligt. I så lige den film, jeg viste lige før, jeg viste den igen. De er delt mig travlt hele tiden. Bier er superaktive. Og når de render rundt på tavlen og laver alt muligt, så bruger de energi. Og det er det, de har gjort. Nå. Hvis vi så ser på, en tavle indeholder 2-2,5 kilo foder. Vi regner med, at en familie bruger ca. 300 gram om ugen. Altså 1,2 kilo om måneden. Oktober, november, december, januar. I februar måned, så stiger den til det dobbelte. Det er da stadigvæk koldt i februar måned. Hvorfor stiger det? Det begynder at lave noget øl. Det gør det. Det er faktisk sådan, at her i november, december måned, hvis der er en ynglefri periode i vinterkløngen, så sætter de temperaturen ned. Altså normalt inde i centrum af vinterkløngen. Hvor varmt er der der, Ole? 35 grader, for ynglen skal have 35 grader. Men når der ikke er noget mere yngel, så bliver der piftet i fløjten og siger, okay venner, nu er der ingen, der har behov for 35 grader, nu kan vi godt sænke temperaturen. Så sænker de den til 20 grader. Kæmpe varmebesparelse, ikke? Men i februar måned, der er der jo sket noget. Ja, det er jo ikke fordi, der er blevet varmere i vejret måske i forhold til januar måned. Der er sket noget andet. Hvad påvirker bierne? Lyset. Der bliver mere og mere lys. Og det gør, at de siger, nu begynder der at ske noget. Og så begynder de at fodre dronningen. Og så begynder dronningen at lægge æg. Og så sætter de temperaturen op igen. 35 grader. Og de gør noget andet. Som er enormt foderkrævende. Hvad er det? De fodrer deres larver, ikke? Det koster energi. Og for de der ammebier, der skal hen og spise honning og protein, for at kan producere fra deres kirtler til larverne. Hvad er det, hvad hedder larvefoder? Gelé. Royal. De første 3 dage, ikke? Og bibrød.
de næste 3 dage. Okay, det var marts. Stiger den også. April eksploderer den. 6 kilo. Hvorfor går det så galt i april måned? Masser af yngel. Nu eksploderer yngelleje. Nu er det ikke bare 1 eller 2 tavler. Nu er det forhåbentlig 4 eller 5 tavler yngel. Der skal have, der skal fodres, der skal varmes, der skal bare ske en hel masse. Og april måned er også en dejlig måned. Der er masser af lys, og der begynder også at komme varme. Men hvad med nektaren? Ah, det er ikke meget, de kan hente. Det første, de rigtig kan hente fra, hvad er det, Jørgen? Det kunne det være? Frugttræ i april måned? Ja, kirsebær. Kirsebær, okay. Krokus. Ja, men hvor meget tror I, det giver? Ja, det tror jeg også. Pil er, den eksploderer der i april måned. Og der kan de tage både nektar og pollen, men det er mest pollen, de får. Og det er også godt, for det stimulerer også til deres produktion af foder til deres larver. Okay, så det vil sige, først i maj måned begynder dine frugttræer rigtig at give noget, ikke? Nu kan de hente nektar. De flyver konstant, helt vildt, æbletræer, ting og sager, blomstrer. Det er super godt. Hvor meget stiger vægten? Altså, hvor meget bærer de ind? Hvor meget bliver til honning i vores honningmagasiner? I maj måned, først i maj måned, næsten 0. Ikke? Fordi det hele, det går til yngel. Så derfor så skal de altså stadigvæk i virkeligheden have, men de klarer den måske nok. De kan måske holde den på neutral, men de får ikke sat noget honning i. Så det vil sige, at vi skal altså have 1,2 i alt 15,6 kilo fra oktober til april måned, de skal have at leve bag. Og så skal vi lige være på den sikre side. Vi giver dem lige en tavle ekstra, hvis nu det er en helt speciel familie, der går meget tidligt i gang, eller den er meget stor, eller hvad skal jeg sige, der sker et eller andet, eller det bliver super koldt maj måned, der kommer ikke en dyt, de kan bære ind, jamen så er det godt at have en ekstra tavle. Det vil sige, at vi skal i alt have 18 kilo i vores stader nu. Men. Ja, nogen sagde men. Jamen det var fordi, ja. Sidste år, jeg ved godt, det var en usædvanlig mild vinter. Men jeg tror da, jeg havde, de havde vildt mange tavler med super forrejet. Jamen det er rigtigt. Og heldigvis, ikke? Og sige tak for det. Det er meget bedre. Altså, det er meget bedre, ja. Men jeg synes også altid, jeg har overskud af fodertavler, og det er jeg faktisk glad for. Så. Men det er jo meget anvendeligt, når man laver aflægger. Det er helt klart. Jeg smider mig aldrig ud. Jeg smelter mig aldrig om. Jeg synes også, jeg har stået med de der fyldte sukkertavler. Jeg skal lige med dem. Ja. Men, ja. Men har man aflægger i gang, så er det jo... Så er det jo super. Og lad dem sidde nede i... I yngeltag og yngellejet, ikke også? De bruger det jo der. Især hvis de skraver på dem, så gør de. Yes. Så vi skal altså have sørge for, at de har nok foder. Og hvordan kontrollerer vi nu det? Jamen, man kan bruge kuffertvægten. Man kan købe sådan en der til 80 kroner i en kuffertforretning. Og så sætter man simpelthen krogen i håndtaget der. Og så løfter man på den ene side. Åh, der vejer 10 kilo. Så løfter man 2 cm på den anden side. Åh, den vejer 12 kilo. 10 plus 12, det er 22. Det passer sig med nogenlunde med, at det er det stadig, det vejer. Det er Jørgen. Han lavede lige et eksperiment for nogle år siden, hvor han sagde, nu skal jeg gøre det grundigt. Og så havde han en arrangement med nogle snore og en pind og en kuffertvægt der. Og så sagde han, at han havde målt, hvad tavler og magasin, det vejede 6 kilo. Og der er 20 kilo foder. Okay, i alt skal det samlede vægt være 26 kilo. Det var da smart, Jørgen. Det var effektivt. Det har du ikke gjort i år? Nej. Nej. Altså, nu gør jeg jo bare sådan. Ja, du gør så. For nu har du fået det i armene. Nu ved du godt, yes, den er tung. Den er okay. Men hvis man er usikker, så er det der med kuffertvægten. Det er en udmærket metode. Jeg prøvede på et tidspunkt at sige, lad os nu se, hvis jeg nu sætter familien på en vægt, så har jeg en familie, der vejer 15,4 kilo. Når jeg så brugte kuffertvægten, så sagde den 6,8 og 7,6 i alt 15,2. Så det var altså meget tæt på det rigtige. En anden familie, der vejede 15,6. Kuffertvægten sagde 8,1, 5,8. Det er altså 13,9. Det vil sige, den vejede knap 2 kilo forkert. Og sådan var det
jo tungere stadig blev, jo mere fandt jeg, at det vejede forkert. Men, så det vil sige, I finder ud af, at det siger, jamen den vejer 18,3 kilo, men i virkeligheden så vejer den 21, så det går til den rigtige side, kan I sige. I kommer ikke til at overvurdere mængden af foder, I kommer tværtimod til måske til at undervurdere den en lille smule. Hvis I vil se det demonstreret på en video, så er der en video inde på vores hjemmeside. Har du vejet dine bier i år? Og der er 1424, der er inde og se videoen, så vi ikke har set den, så skulle I da tage og kigge på den. Den er udmærket for at få et indtryk af, hvordan vejer man sine bier. Så det er selvfølgelig godt at give dem foder. Jeg har ikke givet dem foder i dag. Jeg synes simpelthen, det var noget møgværk i foder i, ikke? Altså, men det har jo de sidste 14 dage har været fine. Og min erfaring er, at de har taget det ned. De har taget 2-3 kilo ned på et døgn. Så det gør jeg. Når jeg fodrer, så gør jeg jo det, at jeg lægger et stykke plastik hen over yngellejet. Og så har jeg 2 eller 3 trammer, der er fri her. Så kan de gå den vej op til min beholder der. Og så kan de spise. Jeg har skiftet alle mine foderbeholdere ud med de der hønse-drikketro. Jeg synes, de er smadersmart. De kan være i et magasin. I stiller bare et magasin ovenpå og låg på, så kan de være der. Der er ikke noget flydelag. Jeg hader flydelag. Jeg hader at putte halm eller lækkernødder eller ting og sådan i. Det behøver ikke noget flydelag. Der er ingen bier, der drukner. Når I kommer der efter 2 eller 3 dage, så har de bare slikket det hele fuldstændig rent. Det kan godt være, at der er 3 bier, der er krøllet ind med hullet og som render rundt deroppe, men det er også alt. Og de er levende. Så jeg synes, det er smart. Nogle gange, så gør folk jo noget, man ikke må gøre. Og her der har I en, der har gjort noget, som jeg ikke vil anbefale at gøre, men jeg synes, det var simpelthen interessant. Det er et vinterleje, det her. Og så tager han lige og løfter de to. Det er så to, det kan være to lavnormale, ikke? Nu er det en amerikansk artikel. Men han løfter de to maskiner fra hinanden, og så giver han lige sådan to pus med røgpusteren. Og så siger han, prøv det mærke til. Alle de bier, der sad i midten, de drønede ind mellem tavlerne. Men der sad en krans af bier udenom. De sidder helt stille. Hvorfor det? Er de for kolde, eller hvad? Ja! Det er jo dem, der danner kappen i vinterlejet. Og de er helt kolde. De sidder bare helt stille. Så han kom der og pustede på dem. Og det var kun dem, der var varme, der kunne bevæge sig, som forsvandt. Det der, det er kappen af vinterlejet. Det er da flot. Det er da fantastisk. Så vi kan jo ikke gøre andet end at sørge for at hælde det foder i hovedet på dem, som de skal. Men nattefrosten er oftest det tidspunkt, hvor bierne siger, nu kan vi ikke tage mere ned. Nu stopper vi. Og det er jo ret frustrerende, man står med en familie, den har kun 12 kilo foder, vi sætter, giver dem masser af dejligt varmt foder. De tager det ikke ned. Nå, okay. Ærgerligt. Så var det den sæson. Så vi kan faktisk ikke gøre andet at sige, få hældt det foder i dem, vi skal, og så sørge for, at de sidder rigtigt. Og sidder rigtigt. Har du styr på det? Ja, så nogenlunde. Ja. Det er det der med, at hvis I har yngleleje, der sidder der, så er det jo meget godt. Men det kunne jo også godt være, at yngleleje sad her, og der var 2 fodertavler der, og så var der 4 fodertavler her, så sad yngleleje her. Det er jo også meget godt i januar måned, og måske i februar, eller måske går det galt i februar. Hvorfor? Ja, fordi yngletavlerne sad her, og så begynder de at sige, at vi skal jo flytte, så vi skal have noget foder, og så flytter de herhen, og når de kommer hertil, så kan de ikke få mere foder den her vej, og det er koldt, så de sidder, de kan ikke flytte sig ret meget, og der er to tomme tavler her, og så kommer der, så er der 3-4 tavler fyldt med foder, og de kan ikke nå dem, for de kan ikke flytte sig. Det er 7 grader. 6 grader, de kan ikke flytte sig. Så sulter de ihjel. Derfor så siger vi, det er en god idé at flytte yngellejet helt hen op af 1 eller 2 pollentavler. Så sidder de der. Og når så de gerne vil have noget foder, og de begynder at flytte yngellejet for at få det foder, ja, så kan de kun flytte en vej, og det er den her vej. Og de kan bare for øvrigt blive ved med at flytte og flytte og flytte, flytte helt ind til at ramme bunden her. Og for nu er det blevet til maj og juni måned, og nu er der masser af trækkilder. Det er sådan set det eneste, man kan gøre for at hjælpe sine bier, når vi har fodret dem færdigt. Måske kunne man gøre noget mere. Hvad med stadets placering?
Er der nogen, der sætter en tom magasin nede under bierne? Det kan man jo diskutere. I kan finde rigtig mange mennesker, der siger, at det skal I ikke gøre. Jeg gør det altid, og jeg synes, det er dejligt. Dels så kommer de op i en god højde. De kommer op i sådan en halv meter over jorden. Det synes jeg er rigtig godt, for vi ved godt, der er koldt dernede ved jorden. Ikke? Dels så er det, at hvis I har et tomt magasin, og så har I yngleleje her, et tomt magasin der. Hvis det nu, der kommer mus, så kommer musen ikke op og sidder og æder, fordi det er jo fantastisk. Altså, bier, der sidder i vinterklynge, sidder med hovedet ind mod midten, og så kan der komme en lille mus udefra, og du har en bi på bukserne. Okay, hyggeligt. Så er det her, der er honning, min ven. Ja, det er rigtigt, bier. Så kommer der en mus, og den kan jo så... Den stak på den mig. Sådan en bandit. Den kunne... Det var da interessant. Jeg tog en bi fra hans bukser, og så satte jeg den der, og så begyndte jeg at tale, og så pludselig kunne jeg mærke, at den stak mig. Hvorfor det? Hvad var det? Er det Alzheimer? Er det fordi, det går lang tid fra impulsen der, til det kommer derop til? Ja, det tror vi på. Den accepterer de. Jeg håber på noget andet. Den havde lige fået 2 takker af styletten ind i min finger. Den kan kende mig. Men du har ikke nogen brødre, jeg er ikke bange for dig mere. Og hvad så? Ja, så sad de der, så gik, da brødren gik af bilen, så gik styletten i gang med at sidde sådan her, og så savede den så ned igennem min finger, og i løbet af 3, 4, 5 sekunder, så var den kommet så dybt, så jeg kunne mærke det. Min store drøm, og jeg har næsten, det er at fotografere. Hold op. Og fotografere, hvor jeg får sådan en brødstukke i fingeren. For man kan se det. Man kan se, at de sidder og arbejder. De der savklinger. Nå, jeg klapper dig, hvis ikke du holder op. Så det kunne måske være en idé for jer. I kan da overveje det. At sætte et topmagasin nede under jeres bier. Og så kan I tage 2 kunsttavler. Og sætte i, sådan, så har de der noget at gå ned af, hvis de vil gå ned. Kravler musen, så er det også det musen. Nej, de kommer ikke. Musen ligger i en lille ræde med noget blade og noget græs ned i hjørnet. De kan ikke kravle. Nej, det er bierne. Musen går efter bierne, protein. Nå, okay, men de kravler ikke derop. Det tror jeg, de har meget svært ved. Så man har jo dronningen givet dig imellem, så nej. Nej, det er der ingen grund til, men du kunne godt. Men det kan de ikke. Nej, du kunne godt. Det er rigtigt. Du forstyrrer undervisningen. Det er meget sejt. Det er sjovere. Sådan. Ja, det gør den. Mere levende. Altså, jeg prøvede jo det der. Du har jo rost det der med at sætte min kasse over. Ja, ja. Så tænkte jeg, det vil jeg prøve. Ja. Så det gjorde jeg sidste år på en af mine steder. Og da det gik jo sådan set godt nok, indtil det blev forår, og jeg så var nede og kiggede det der. Ja. Og det er dog det værste, jeg nogensinde har set. Nede i bunden af den der tomme kasse, ja. Hvad der lå af døde bier og mudder og vand. Hvor kom mudder og vand fra? Ja, jeg ved ikke, om det var mudder, men altså det var bare så ulækkert. Det er rigtigt. Så jeg bestemte, det vil jeg aldrig gøre igen. Nej, for hvis du nu har den direkte, ikke noget tom rum, hvor kommer så alle de der døde bier hen? Ja, de går jo dernede jo. Ja, de falder ned på bunden. Ja, ja. Uanset hvor du har bunden henne. Nå. Nå. Snart smidt ud, hvis det ikke er et magasin. Hvis ikke der er et magasin, så tror jeg, de smider det ud. Det er bunden. Og det kan se meget værre ud. Der kan være mange flere bier, der ligger der. Sådan er en vinterbund. Og det værste er, nu det er norsk mål. Der er jo sådan en plade på, ikke? Så skal bierne gå ned her, og så skal de ud den her vej. Det vil sige, de skal tage de døde bier og slæbe derved henad, og gå hen ad trådnet, og så smide dem ud der. Og det betyder, at nogle gange, så får de dem lige smidt ned i revnen der. Og så kan de altså i virkeligheden, så kan der ligge nede bag pladen, en ordentlig bunke af døde bier dernede, og nærmest gør, at de kan komme ud. Jeg har faktisk haft familier, hvor der var næsten ingen adgang til, at de kunne komme ud. Så ved du hvad, Jørgen? Jeg vil gerne have ordentligt hul, hvor alle de der døde bier, de kan banke ned, så de ikke bliver lukket inden. Det var bare så ulækkert.
men det er det, og sådan er vinteren. Og så kan man jo sige, altså, hvorfor var det, altså, ja, hvorfor var det fugtigt? De andre, dem har jeg selvfølgelig også set jo, ja, hvor de bare ligger nede i bunden af kassen. Ja. Jeg har ikke set det så ulækkert. Nej, altså det lyder som om, det var mere fugtigt, end det plejer at være. Meget mere. Ja, og det kan jo godt være, der har været det, fordi de kan jo ikke, der er jo ikke så varmt dernede. Men jeg tror, for bierne oppe i kassen, der er det ganske fint. Der er det fuldstændig ligegyldigt, at du har sådan nogle fine fornemmelser. Det kan de ikke bruge til noget. Er der nogen, der har nogle kommentarer til fodring? Og til, at vi er færdige med det? Jeg har en lavpraktisk spørgsmål. Godt. Jeg har foderkasser. Fodermagasiner? Ja, fodermagasiner. Ja. Og når nu jeg er færdig med det løbet af de næste 8 dage, så tænker jeg, så skal den kasse jo af. Ja. Men den er fyldt med bier. Og det er meget koldt. Nu skal vi lige have syr på, om alle ved, hvad fodermagasinet er. Det er sådan en stor hvid flamingokasse, hvor der er en sprække i den ene ende, hvor bierne kan kravle op. Og så er der et aluminiumsgitter, der skal forhindre bierne i at komme ud i kassen. Så det er ikke ude i selve foderrummet, der er bier. Det er de to revner der. Yes. Det er rigtigt. Der er altid bier der. Men det har jeg også oplevet. Og skal jeg lade dem stå, til de går vinterkløn? Fordi de giver sig selv, så trækker de jo ned, og så kan jeg fjerne dem. Det kunne du gøre. Det var en mulighed. Men en mulighed, som jeg prøvede her for ikke så længe tid, det var, at jeg tog simpelthen kassen af, og så stillede jeg den ude foran bistedet. Så løb jeg net derude væk. Ja. En dag, hvor det er godt vejr. Ja, det var her, hvor det var fint vejr. Ja. Så flyttede det sig bare. Ja. Den stod meter væk, så jeg forsøger at slå dem ud. Det kan du ikke. Du kan ikke 100%, du kan få måske 70% af bierne ud, ikke? Og så resten stiller jeg hen foran, og så må de selv kravle i. Jeg vil overveje, om man kunne gøre det med røg. Ja, det kan du også nok, ikke? Men jeg synes også, det er en fin måde bare at lade være. Men jeg har så et teknisk spørgsmål, et taktisk spørgsmål. Vi har jo lavet en aflægger, så vi har sådan set tre steder. Men den ene af dem, de er smidt dronningen ud her meget sent, og der går, så vidt jeg kan se, en ubefrugtet dronning nede. Og det er der jo ikke noget, der gør ved nu. Nej. Den familie har jeg så tænkt, skal jeg nu slå den sammen med anden? Det kunne vi jo gøre. Men hvorfor skulle jeg så det? Fordi de kommer bare æder af honningen og sukker, der er der. De skal jo ikke, altså, det er jo trækbier. De kan jo ikke bruges til noget. Så jeg lader være med at fodre den, og så tænker jeg, at den går til, og så falder den. Kunne man gøre andet? Kan vi have nogle forslag? Hvad vil Ole gøre? Jeg har det samme problem. Du har det samme problem? Så har du tænkt nogle tanker, Ole? Ja, jeg tænkte at gøre det samme. Jeg synes, du skal slå den sammen med en dronning og ret familie. Og det synes jeg, fordi jo større familien er, jo bedre er de i stand til at holde en stor vinterklynge, og jo bedre holder de overvintret ind. Det er rigtigt, men nu er der mange bier i de to eksisterende familier. Ja. Jeg tænker bare, som jeg sagde før, hvis jeg smider dem sammen, jamen, så er der bare flere. Jo, men du har jo også en familie, der i marts måned står og siger, wow, vi er mange, og vi kan holde varmen, og nu skal vi have gang i ynglen, og du får en pragtfuld familie til foråret. Du tror ikke bare, at de dør, dem der? Nej. Fordi de er jo fra august måned og sådan noget. Ja, okay. Men sandsynligvis gør de ikke. Okay. Det, der afgør, om en bi overlever, kan blive en langtidsholdbar bi, der ikke får Alzheimer for tidligt og bliver og dør. Hvorfor kan vinterbier leve længere end sommerbier? Jamen, det er slidt. Slidt? Og de bliver ikke slidt. De bliver slidt, det er rigtigt. Og de bliver slidt. Sommerbierne bliver slidt. Ja. Hvad slider på sommerbierne? De skal flyve. Og det er en ting. Der er en anden ting, der er endnu mere slitage på. Ynglepleje. Ynglepleje. Du kender det som mor. Det tager på en, ikke også? Ynglepleje, det er, at de skal til at producere en masse gelé royale. Det tærer på deres ressourcer. Det viser sig, at de her vinterbier, som jo kan leve 180 eller 230 dage som vinterbier, i det øjeblik, de går i gang med at fodre yngel, bingo, så lever de ikke 30 dage mere. Så det vil sige, at alle dine bier i familien, der havde været dronningeløs, de har ikke passet noget yngel. De er i virkeligheden nok gode til at overvintre i lang tid. Men det vil sige, så skal jeg finde den ubefrugtede dronning igen.
Og så bruge den papirmetode. Det ja. Ja. Hvad med dronning Gitter? Du vil sætte dronning Gitter? Ja, ja, det kunne jeg gøre. Og måske den hurtige ville være at lægge et dronninggitter på, have et tom magasin, ryste samtlige tavler af, så alle bierne falder ned, eller fejer dem ned på dronninggitter, så går de alle sammen ned til ynglemor dernede, ikke også? Og tilbage sidder den ubefrugtede dronning, og så tager du hendes med ud. Super. Så går det, det kan du godt på en time, ikke? Det var fint. Tak for det der med foderkasserne, altså der vil jeg så holde med dig. De der Harald Nyborg ting der, ja. Jeg har købt nogle, det er bare genialt. Det er svært smart. Det er bare noget, der fungerer. Det er virkelig lavpraktisk. Man er fri for alle de andre ting med læger og... Ja. Jeg synes jo, at de der, som Peter siger, de er jo også smarte. Jeg kan sagtens se det gode i dem på den måde, at man kan jo hælde 5 liter og 5 liter og 5 liter i dem, og bilerne kommer ikke op i hovedet på en, hvis de fungerer 100%. Gør dine det? Ja. Mine har aldrig været rigtig tætte. Hvis de løber tør for sukkervand, så har de kunnet smutte under den der kant. Metalkant. Jeg har også et stykke, der ligger fint. Jeg har oplevet, at de revner, der er, fordi selvfølgelig slår den ikke helt til. Nej. Der putter de jo... Propolis. Ja, okay. Ja. Nej, det har jeg ikke. Men jeg tror, det måske er sådan nogle gamle kasser, jeg har, eller, inden de var så dygtige til at lave dem. For nu har de jo også lavet med skråbund og alt sådan nogle ting. Ja, ja. Og gennemsigtige plastik. Ja. Okay. Jeg har lige et spørgsmål til fodring, fordi jeg har også fodermagasiner og har hældt i for snart 10 dage siden. Og der står stadigvæk noget i. Hvor længe skal jeg lade det stå? Jamen, du kan bare lade det stå. Ja, det sker der ikke noget. Nej, det gør der ikke. Men de er åbenbart holdt op med at tage det ned. Jamen, jeg tænkte, at måske var der ikke plads. Måske venter de på øget kryv, og så er der plads igen. Men jeg kan godt lade det stå. Ja, det er det. Men det får mig jo hen i et spørgsmål, som Peter han stillede på Facebook. Altså, alle sammen skal I jo være medlem af vores Facebook-gruppe Mosby. Der foregår så mange gode ting, og Peter han stillede et godt spørgsmål. For han har været hos Carsten. Fortæl, Peter. Jamen, jeg var ved Carsten, og så snakkede vi jo frem og tilbage om det med fodringen der, og så nævner han, at hvorfor tager du overhovedet foderkassen af? Den skal du bare lade stå på, og så lade det resten af det foder være i, således at de når til foråret, så kan de bare begynde at tage. Så behøver jeg ikke være bekymret for, at der ikke er foder nok. Og det var jo et perspektiv af sådan en biavler, der har 500 kasser eller familier. Ja, jeg tænker, det er for at gøre det lettere for ham selv, måske. Ikke også mere. Jo, men man kan sige... Men det er jo perspektiv, og det er... Er der noget galt i det? Nej, så var der en, der sagde på Facebook, jeg har hørt, at APN vært kan ikke tåle frost. Men så var vi så heldige, at jeg kan huske, at Christian han fortalte, at det var Christian, der havde siddet og lavet for Svinti og skrevet... brugsanvisningen på APN Vært, og på det tidspunkt troede man ikke, det kunne tåle frost, men det har vist, det kan det sagtens. Så det bliver ikke dårligt af det. Hvad siger du? APN Vært, det er flydende foder, som man kan købe i store spande. Ja. Så rent kuldemæssigt er der ikke noget problem i det. Jeg tænkte bare, hvis I har en familie, som sidder her i sin vinterklynge, og så har vi et fodermagasin heroppe, for det første kan man sige, så kan der altså, det giver jo sig adlænden til, at der kan komme varme. Du får et ekstra hulrum herop, hvor du mister varme. Okay, det kan de nok klare. Det er i virkeligheden sådan, at bierne er ikke ret følsomme for den omkringværende temperatur. Det er ikke vinterklyngen, det er isoleringen, det er de bier, der sidder ude i kanten der og leger rockwool, ikke også? Det er dem, der holder på varmen, og så er de faktisk ligeglade med, om det er koldt op i loftet. Så på den måde er det ligegyldigt. Men... Hvis nu vi siger, at det går galt her, og de sidder, og de kan ikke nå foder, eller der er ikke mere foder, for han har ikke fået foder, han har ikke fået nok sukker ned til bierne, så sidder de her, og vinterklyngen den prøver på at flytte sig hen, til de kan få noget sukker, men der er desværre ikke mere sukker. Der er masser af en vært op på loftet. Ja, men de kan ikke komme derop. Så det hjælper ikke på vores vinterdødelighed. Det hjælper på til foråret, når der er fuld gang i dem, og der er så meget temperatur, at bierne lige er begyndt at flyve og ting og ting, så kan de gå op og hente noget der. Ja, det er klart, men det var ikke det, der forhindrede, at de døde til vinter.
Men det kunne gøre, at du sagde, jamen i april måned eller i marts måned, jeg synes ikke, jeg fik fodret så meget, jeg skal lige give dem noget fodret. Jamen det slipper du så for, nu har du det oven på tom, på tom i stedet for. Jeg kan sove lidt roligere. Til februar, altså til april, ja. Men du kan ikke i februar. Jeg har jo altid fået at vide, at man fodrer ikke med sukkervand om foråret. Fordi? Ja, fordi man sælger ikke honning, der er sukkervand. Nå, okay. Altså, du vil ikke fodre... Hvis, der er nogen, der drivfoder, kalder vi dem. At de i april måned, så giver de for eksempel noget honning. Eller noget sukkervand. Og så siger du, det vil ikke være godt, fordi det sukkervand, det kunne komme op i honningen, så sætter der også sukker. Men... Det kommer an på, hvor meget du giver. Hvis du sætter 2 kilo sukker på, og der er gang i æglægningen og sådan noget, så tror jeg altså ikke, der kommer noget sukker derop. Du skal selvfølgelig kun gøre for dem, der har behov for det, ikke? Men jeg vil ikke være bange for at gøre det i april måned. Jamen, alle de år her, nu har jeg hørt på dig. Altså, der har du jo hele tiden sagt, at man fodrer forår med fast foder. Ja, men... Nej, det har jeg synes ikke sagt. Nej. Jeg har ikke noget imod at sige flydende foder også for, men man skal passe på, jeg er egentlig advaret imod at fodre med flydende foder, eller at drive foder om foråret, for at I kan risikere, at der kommer sådan en knald på. Men det er ikke godt. Vi skal høre eksperterne. Dronningeksperterne. Sværmning. Sværmning. Altså hvis man driver foder, og det kommer til at gå for stærkt, så risikerer man større chance for, at de sværmer. Så det er mit argument for ikke at fodre. Men jeg synes selvfølgelig, at man skal fodre om vinteren, men altså, jeg har ikke noget imod sådan principielt at fodre ved spirerne, og man skal fodre ved spirerne sultne, at de vil dø. Så er det klart. Jeg vil lige gøre opmærksom på, at den vigtigste punkt på hjemmesiden, det er det der lille beskedne sø. Det burde virkelig være rødt og stå og blinke hele tiden. Det er den mest effektive knap, I kan finde på hjemmesiden. Hvis I for eksempel skriver fodervægt, bring, og siger søg, så kommer der, har du husket at veje dine bier i år, eller hvad det nu kan være, eller hvis I skriver varroa, så kommer der artikler der. I kan finde alt det, som vi har snakket om, og alt det, der er blevet lagt på hjemmesiden, det finder I ved at gå op i søg, skriver et navn, eller et ord, og så trykker på søg. Det var lige det der med Facebook, hold jer orienteret der, fordi der foregår mange gode ting. Okay.